Vi skal se på potenser a i n-te, hvor eksponenten n ikke er et helt og positivt tal. For eksempel 5 i 0, hvad skal det betyde? Altså i den sædvanlige forstand af potenser her, så er en potens jo et tal ganget med sig selv et antal gange. Men 5 gange med sig selv 0 gange, det kan vi jo ikke rigtig forestille os. Så hvad skal 5 i 0 være? Det vil vi prøve at undersøge. Hvis vi nu gerne vil have, at det skal kunne lade sig gøre at sige 5 i 0, så kunne vi jo sige, okay, hvis nu vi ganger 5 i 0 med 5, hvad er det så? Hvis vi gerne vil have, at potensregnereglerne stadigvæk skal gælde, selvom vi her har forudsat, at m og n er positive tal, så vil vi gerne kunne bruge regnereglerne, også når m og n ikke er positive og hele tal. Så kan vi jo se med regnereglen her, at et tal i første er det samme som tallet. Så 5 er jo det samme som 5 i første. Så står der 5 i 0 gange 5 i første. Så kan vi bruge den her regneregel, der siger, at to potenser ganget sammen med samme grundtal, der kan vi bare lægge eksponenterne sammen. Så det må så være 5 opløftet i 0 plus 1. Og det er jo det samme som 5 i første, som er det samme som 5. Så nu har vi altså stående, at det ukendte tal 5 i 0. potens, hvis jeg ganger det med 5, så giver det 5. Så kunne jeg jo dividere med 5 på begge sider af lighedstegnet her. Så står der 5 i 0. Har jeg divideret 5-tallet væk. Og når jeg dividerer med 5 på højre side, 5 divideret med 5, det er jo 1. Ja, så står der her, at 5 i 0 skal være 1. Så hvis vi gerne vil have, at vores regneregler herover skal gælde, også når potensen er lidt mærkelig, som 0 jo er, så lader det altså til, at 5 i 0 må være 1. Og det kan vi jo generalisere til et hvilket som helst grundtal a. Hvad skal a opløftet i 0 være? Ja, hvis vi ganger med a, så er det jo det samme som a i 0 gange med a i første. Og så bruger vi potensregnereglen her, der siger, at vi skal lægge eksponenterne sammen. Og det giver jo så a i første, som er det samme som a. Så der står altså, at det mærkelige tal a i 0 gange med a, det er lige med a. Og hvis vi her dividerer med a på begge sider af lighedstegnet, så står der, at a i 0 er lige med a divideret med a, det er jo 1. Her må vi selvfølgelig forudsætte, at a ikke er 0. Det er klart, vi kan jo ikke dividere med 0, så derfor så må a være forskellig fra 0. Men det betyder altså, at når a er forskellig fra 0, så har vi den her regneregel, at en potens, hvor eksponenten er 0, det har bare værdien 1, hvis grundtallet ellers ikke er 0. Så skal vi kigge på potenser med negativ eksponent, altså for eksempel 5 i minus første og 5 i minus tredje. Hvad skal det betyde? Vi kan jo ikke bruge denne her definition, at det må være 5 ganget med sig selv minus 3 gange. Det giver jo ikke nogen mening. Men lad os se på, hvilken en værdi, der kan være fornuftig her, hvis vi gerne vil have, at alle regnereglerne for potenser stadigvæk kan bruges, selv når eksponenterne er negative tal. Lad os prøve at se på det. 5 i minus første. Hvis jeg nu ganger det med 5, som jo er i virkeligheden er 5 i første, ja, så kan jeg jo bruge den her potensregneregel, der siger, at når jeg ganger to potenser med samme grundtal, så skal jeg bare lægge eksponenterne sammen. Og godt nok så galt den her regneregel jo, når m og n var positive og hele tal. Men nu leger vi lige, at den vil vi også gerne have skal gælde, selvom m og n også kan være negativt tal, eller brøktal for den sags skyld. Så jeg lægger eksponenterne sammen. Minus 1 plus 1, det giver jo 5 i 0. Og så har vi her, at et
tal i 0, en potens, hvor eksponenten er 0, ja, det så vi lige før, at det giver mening, at den skal have værdien 1. Så det giver altså 1. Så vi har altså, at det her ukendte tal, 5 opløftet i minus 1, hvis jeg ganger det med 5, så giver det altså 1. Og hvis jeg nu dividerer med 5 på begge sider af lighedstegnet, så står der altså, at 5 i minus første er lige med en femtedel. Og lad mig prøve at kigge på endnu et eksempel. Hvis her på 5 i minus tredje. Hvis jeg ganger 5 i minus tredje med potensen, hvor eksponenten er positiv, altså 5 i tredje. 5 i minus tredje gange 5 i tredje. Igen, så bruger jeg potensregnereglen her, at jeg har to potenser med samme grundtal 5, så kan jeg lægge eksponenterne sammen. Minus 3 plus 3. Minus 3 plus 3, det giver 0. 5 i 0, det ved vi heroppe fra, at det er 1. Så vi har altså, at det ukendte tal 5 i minus 3, når jeg ganger det med 5 i 3, så giver det mening, at det har værdien 1. Og hvis jeg så dividerer med 5 i tredje på begge sider, så får jeg altså, at 5 i minus tredje er lige med 1 divideret med 5 i tredje. Og det kan jeg generalisere. Så hvis vi har en potens a i minus n, hvor n er et helt positivt tal, og derfor er minus n jo et negativt tal, helt tal. Så hvis jeg ganger det med den tilsvarende positive potens a i n'te, ja, så ifølge regnereglen her, så skal jeg altså lægge de to eksponenter sammen, så jeg får a opløftet i minus n plus n. Minus n plus n, det giver 0, så der står a i 0, som jeg lige har set før, at det giver 1. Så der står altså, at a i minus n'te gange a i n'te, det giver 1. Og hvis jeg dividerer på begge sider af lighedstegnet med a i n'te, så står der, at a i minus n'te er lig med 1 divideret med a i n'te. Og det betyder altså, at vi har en helt generel potensregneregel, der siger, at vi godt kan håndtere potenser a i minus n'te, hvor n er, hvor minus n altså er et negativt tal. Og det skal simpelthen bare betyde 1 divideret med a i n'te, hvor eksponenten altså er den tilsvarende positiv. Her er vi nødt til at forudsætte, at a ikke er 0, fordi a i n'te er jo 0. Det kan vi se heroppe fra. Hvis a er 0, ja, så er 0 i n'te 0, og så kommer vi her til at dividere med 0, og det må vi jo ikke. Så vi er nødt til at forudsætte, at a ikke er 0. Nu har vi set på potenser, hvor eksponenten er positivt helt tal. Der giver denne her definition god mening. Det er bare grundtallet gange med sig selv n gange. Vi har også set, at man kan tilskrive mening til potenser, hvor eksponenten er 0. Det giver mening, at de potenser har værdien 1. Vi har også set på, hvad der sker, hvis eksponenten er et negativt tal. Der kan vi også tilskrive en passende værdi til den slags potenser. Og nu er vi nået til potenser, hvor eksponenten er et brøktal. For eksempel potenser som 5 opløftet i en tredjedel. Og skal undersøge, hvilken værdi skal vi tillægge den slags potenser. For det er klart, vi kan jo ikke bruge vores oprindelige definition af en potens. Det giver jo ikke mening at se på 5 gange med sig selv en tredjedel gange. Men lad os prøve at undersøge sagen. Så vi har 5 opløftet i potensen en tredjedel. Hvis nu jeg opløfter hele den her potens til potensen 3, ja, så kan jeg faktisk bruge den her regneregel. Den vil vi jo stadigvæk gerne have skal gælde for potenser.
at en potens A i n-te opløftet i potensen m, det bliver bare potensen A opløftet til, og så produktet af eksponenterne. Så jeg har altså her, at det må være 5 opløftet i en tredjedel gange 3, hvis den her regneregel stadigvæk skal du, og det vil vi gerne have. En tredjedel gange 3, det er 1, så der står altså 5 i første. Og 5 i første, det har vi allerede undersøgt, at det må være det samme som 5. Så her står altså, at vores ukendte værdi, 5 opløftet i en tredjedel, hvis vi opløfter den til potensen 3, så får vi 5. Og hvad er det for et tal, som opløftet i potensen 3 giver 5? Eller vi kan omformulere det lidt. Hvad er det for et tal, der ganget med sig selv 3 gange giver 5? Jamen det er jo præcis den tredje rod af 5. Så vi har så, at 5 i en tredjedel, det må være den tredje rod af 5. Så hvis 5 i en tredjedel skal give mening, og vi gerne vil have, at potensregnereglerne stadigvæk skal du, ja, så må vi nødvendigvis have, at 5 i en tredjedel betyder den tredje rod af 5. Og det kan vi prøve at generalisere og se på et grundtal A opløftet i potensen en n-tedel. Hvis jeg opløfter hele den her potens i potensen n, ja, så kan jeg igen udnytte potensregnereglen hernede, der siger, at en potens opløftet i en ny potens, der skal man bare gange eksponenterne sammen. Så jeg kan omskrive det her til A opløftet i en n-tedel gange med n. Men en n-tedel gange med n, det er jo 1, så der står altså A i første. Og det ved jeg fra tidligere, at det er det samme som A. Så hvad har jeg nu stående? Nu har jeg stående, at A i en n-tedel opløftet til potensen n er det samme som A. Jeg vil jo gerne finde ud af det her ukendte tal A i en n-tedel, hvad det er. Så jeg vil egentlig gerne isolere det. Så jeg vil gerne af med det her opløftet i n-te. Og det omvendte er opløftet i n-te, det er jo at uddrage den n-te rod. Så nu uddrager jeg den n-te rod på begge sider af lighedstegnet, og så forsvinder det her n på venstre side. Så nu uddrager jeg den n-te rod på venstre side, så står der bare A i en n-tedel. Så skal jeg uddrage den n-te rod på højre siden også. Så står der den n-te rod af A. Og så har jeg faktisk nået frem til min generelle formel, nemlig at en potens, hvor eksponenten er en n-te del, ja, den kan faktisk meningsfuldt fortolkes som den n-te rod af A. Og her må vi så lige være lidt forsigtige, fordi det kan nogle gange gå galt, når man uddrager den n-te rod af tal. Vi kan for eksempel ikke uddrage den anden rod af et negativt tal, så derfor giver det mening her at forlange, at A skal være positiv. Så grundtallet skal være positiv. Nu har vi set på potenser, hvor eksponenten er en brøk af typen 1 divideret med et helt tal n. Hvad med potenser som 5 opløftet i 3/2? Kan vi også tilskrive mening til dem? Vi kan jo stadigvæk ikke bruge vores oprindelige definition på en potens 5 gange med sig selv 3/2 gange. Det giver ikke nogen mening. Men lad os prøve at undersøge sagen. Så 5 opløftet i 3/2. Det kan vi prøve at omskrive lidt. 3/2, det er jo det samme som 1/2 gange med 3. Og hvis nu vi bruger den her den her potensregneregel, hvis nu vi bruger den baglæns og siger, jamen vi har en potens her, hvor eksponenten er et produkt af to tal, det kan vi skrive som på den der måde, ja, så får vi altså, at det må være 5 opløftet i potensen 1/2 opløftet i potensen 3. Og så kan vi bruge den anden potensregneregel, vi lige har fundet før, at
5 opløftet i potensen en halv, den kan skrives som den anden rod af 5. Så det er altså den anden rod af 5, kvadratroden af 5. Det hele opløftet i 3. Så det kan vi også godt tilskrive mening. Vi kunne også have lavet en lidt anden omformning. Det kan jeg lige prøve her. 5 opløftet i potensen 3 halve. Hvis nu vi bytter om på rækkefølgen af faktorerne i eksponenten og siger 3 halve, det er det samme som 3 gange en halv. Her opsager vi jo en halv gange 3, men en halv gange 3 er jo det samme som 3 gange en halv. Så kan vi igen bruge den her regneregel baglæns og sige, det må så være det må så være 5 i tredje opløftet i potensen en halv. Og så ser vi så opløftet i potensen en halv, der kan vi bruge den her potensregneregel, der siger, at det må så være den anden rod af 5 i tredje. Så nu har vi altså 2 forskellige måder at skrive 5 opløftet i 3 halve på, og det giver altså samme værdi. Så den generelle formel, den ser sådan her ud. Når man har en potens, hvor grundtallet bliver opløftet i en eksponent, eller vi har eksponenten er en brøk, p divideret med q, ja, så kan vi give det her tal mening ved at sige, at det må være den q'ende rod af grundtallet a opløftet i potensen p, eller hvad der er det samme, den q'ende rod af potensen a i p'ende. Nu har vi altså ud fra vores oprindelige definition på en potens fundet en hel række potensregneregler, som vi har vist i nogle foregående videoer. Og så har vi set på, hvordan man kan udvide potensbegrebet og se på eksponenter, som ikke er hele positive tal. For eksempel a i 0. Hvad skal det give mening? Og hvis vi gerne vil have, at potensregnereglerne stadigvæk skal gælde, så giver det mening, at a i 0 er lige med 1. Og at a i minus n er lige med 1 over a i n. Og hvis eksponenten er et brøktal, så har vi også givet meningsfyldte definitioner på det. Og a i minus n så vi lige for et øjeblik siden, at det skal jo bare betyde, for eksempel 5 i minus tredje er lige med 1 over 5 i tredje. Og et eksempel på brøk eksponent, ja, så vi på, at 5 opløftet i en tredjedel var den tredje rod af 5. Og til slut en vilkårlig brøk, ja, der kunne vi se på eksponenten 5 i opløftet i 3 halve, at det kunne være enten den anden rod af 5 opløftet i tredje potens, eller hvad der har samme værdi, den anden rod af 5 i tredje.